Goddag alle sammen, og velkommen til dagens video. Dagens video bliver ret anderledes i forhold til, hvad jeg plade før. Det kommer til at være en meget raw feel. Og så mig, der snakker mellem nogle clips. I ser nogle sæt. Jeg snakker om et eller andet random. I ser et sæt til. Jeg plader det som et eller andet, der er fuldstændig lykkeligt, og så ser I sæt til. Sådan skifter det lidt, og ser hvordan det føles. Og hvordan I har det med det. Synes I det er fedt? Synes I det ikke er så? Fedt, det håber jeg ikke. Men hvis I nu er fan af det, så i slutningen af videoen, hop lige ned i kommentaren og skrive, det er super godt, et eller andet. Super fedt. Skriv godt, kan lide det, et eller andet, husk at give en like. Det viser, at godt kan lide sagen. Så vi skal i dag, vi skal bare køre en bryst, skulder, forsideskulder og triceps session. Vi starter med noget flad bænk. Jeg skal bare dem op til en single med 120 dag. Og bag mig har du sikkert kørt nogle opvarmningsslips i forhold til min overkropsopvarmning, som jeg laver på min bryst og min rygdag og min skulderdag. Det er sådan noget rotator cuff arbejde. Det er sådan meget fokuseret på skuldrene og min håndled, og sådan lidt smule på min albuer, der har flugt med dem. Hvordan jeg normalt laver min opvarmningssæt. Jeg starter normalt med stangen, hvor jeg kører 10 eksplosiv for at få mit nervesystem i gang. Så kører jeg 5 eller 6 pause for at få min baglår, baller og sådan generelt leg drive i gang. Og så ellers 40-60-80 kilo som et opvarmningssæt. Og så der skifter i forhold til, hvad jeg skal lave. Hvis jeg nu skulle lave 5x5, det bliver jo nok at med 100 kilo, så vil jeg ramme 90, og så kommer op til 100, og så bruger jeg mine working sets. Men fordi jeg skal køre en tung single, og ikke vil fatigue mig selv, så kører vi 40-60-80, 2x80, direkte op til 100-110, og så kommer jeg så ind på, hvilken vægt jeg skal bruge. Prøv jer lidt frem, se hvad der virker bedst for jer. Jeg kan godt lide ikke at køre 90, når jeg skal køre en tung single, fordi jeg føler, at den 90 er næsten fuldstændig ligegyldig. Når jeg lige skal op og ramme 120. Så nu skal vi op på 110, som det sidste opvarmningssæt, og så skal vi fucking smash i 120. Og jeg tænker, at jeg lige lægger et Instagram-clip op ved siden af, så jeg kan se, om jeg faktisk er blevet stærkere, eller har en rigtig god dag den første dag, jeg rammer 120. Let's get it! Forholdsvis nem single med 110. Kunne godt have rykket sig en lille smule hurtigere, men jeg fik lige med skulderen min lift out en lille smule, så jeg blev ikke helt lige så tight, som jeg gerne havde været. Og derfor ikke fik den skulderen tog op, men det håber vi ikke sker, når jeg rammer 120. Ikke fordi jeg ikke er bange for at ramme den. Der er måske nogen, der bliver bange for at stå her og være her alene og skulle køre en tung single. Jeg arbejder aldrig nogensinde med så tung vægt, at jeg kan tage dem alene. Nogen synes, det er en dårlig idé. Olav, du bliver ikke lige så stærk, som du kunne gøre. Jeg ved, hvad fanden jeg tror, jeg gør. Jeg behøver ikke løft super tung, fuldstændig til fede hver gang. Overhovedet ikke. Det er ikke sådan, du bliver stærk. Du fatigger bare dig selv. Får en skade eller andet, så er der selv tilbage. Stille og roligt. Trust the progress. Ja. Yeah. What? I got out here. Jeg ved ikke, om I har prøvet det før. Det er måske mest folk, der, når man laver pause-arbejde, eller pause som sin conventional, sådan helt par, hvad hedder det, normale bænk. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg kan varme det op, eller bare lige få spændt min røv ekstra godt, og bruge ekstra meget leg drive, men lige her, sådan lige her, der knækkede det. Der fik jeg lige sådan, det er ikke så rart, men så kan jeg åbne mere nu. Det var altså godt. Nu er jeg faktisk ikke helt sikker på, hvad jeg skal lave. Jeg skulle arbejde op til en single med 120, og det var sådan min working, og så var der egentlig ikke mere end det. Men jeg tænkte nu på, at sidst jeg snakkede med Markus og Rasmus, to mine venner, der træner heroppe, de var i gang med bænk, og de lavede armwrap med 100 hver gang, de kørte deres bench session. Og det havde virkelig hjulpet dem med deres styrke. De var cirka sted en rep hver gang.
i deres armwrap med 100. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke lige prøve det? Nu gør jeg det tap and go. Det er ikke normalt det, jeg gør. Normalt kører jeg altid prost. Så det bliver nok måske en rep eller to færre. Men jeg vil bare lige se, hvordan min tap and go bank egentlig har det. Nu er det godt nok ikke 100% fresh armwrap. Så igen, jeg mister nok en rep eller to på grund af det også. Men nu ser vi, hvor mange vi kan få. Mit mål er 8. Tænker jeg godt, vi kunne godt kunne få presset ud. Jeg tager lige 3 minutters pause x efter det her. Så skal jeg være klar. Armwrap er generelt ikke noget, jeg laver så ofte. Ikke fordi det ikke er godt overhovedet. Det er en super god måde at se, hvor stærk man er. I forhold til rep work med en vægt. Det er bare fordi, jeg er for doven til at lave dem. Og de selv er rigtig hårde. Det er bare mig, der er doven. Fucking elendigt. Det gik fandme dårligt. Ja. Hvor fandme elendigt. Jeg fik 7. Man ved ikke, om jeg kunne se på den sidste der, at det næsten var en nemmere rep, end det var ikke den fjerde. Og så vant til paused bank er jeg nu. Så jeg er ret sikker på, at jeg godt kunne have fået måske 8 igen. Mister cirka en rep eller 2. Hvis jeg har lavet paused hele vejen igennem. Det prøver vi næste gang, tænker jeg. Og så frisk, uden at have lavet 120 for en single. Nu har jeg ikke idé om, hvad jeg skal lave, men det finder jeg ud af. Jeg var en lille smule hesitant til at lave den her form for video. Da jeg ikke er så stor fan af sådan noget her. Ikke fordi jeg kan godt se, hvorfor folk vil finde det sådan entertaining. Men jeg er ikke så stor fan af videoer, der ikke tager så lang tid at lave. Der ikke tager så meget arbejde at lave. Jeg håber, at I virkelig kan høre mig. Jeg snakker sådan forholdsvis højt. Men normalt mine vlogs. Hvis vi også tager rendertid med, nu kan computer ikke lige være verdens hurtigste. Men hvis vi tager rendertid med, så tager de cirka 8-10 timer at redigere. Hvilket er sådan forholdsvis lang tid for en video, synes jeg selv. Nu er jeg ikke fordi jeg er verdens hurtigste til at redigere eller noget. Men jeg tager min tid og gør det så godt som jeg nu kan, for at prøve at være kreativ og gøre det sjovt og sådan noget. Men det der med bare at filme en træning, og så sætte musik over, uden at sænke det, uden nogen fede vinkler, det er bare sådan noget. Det kan jeg sidde, og kan jeg slet ikke uploade. Det synes jeg selv er for kedeligt. Og det er der slet ikke noget. Det synes jeg personligt ikke selv er særlig sjovt at se. Og det kan godt, så man kan godt se, at der ikke er blevet lagt noget arbejde i det. Og så synes jeg lidt, nydelsen af at sidde og se videoen ikke er lige så høj, eller den ryger i hvert fald. Så nu ser vi, hvordan det går det her, om jeg overhovedet har lyst til at uploade en så simpel video som den her. For det er vitterligt bare at klippe det sammen. Måske øge volumen på musikken, når jeg kører raw set. For lige at give den en eller anden form for feel. Og så sænke den igen, når jeg snakker. I don't know. Meget nem redigering, men det der med bare træning og sætte musik over, det er jeg ikke stor fan af. Nu skal vi til at køre noget raw, wide grip, football style, touch and go, bænkpres. Raw, det er uden bælte, uden nogen med hovedet, bare raw. Football style, det er på fødderne oppe, man kan også kalde det feet up. Wide grip, det er bare ret greb. Og så touch and go, er fordi jeg normalt laver pause. Hvis jeg normalt laver top score, så vil jeg ikke kalde det det. Så vi laver 2 eller 3 sæt af 4. Det er slet ikke tungt, det er bare accessory arbejde for at træne de steder, jeg ikke er lige så stærk. Så ja. Yeah. Også uden hype overhovedet, for det hjælper meget. Hvis man hyper så fuldstændig op til alle sæt, så ryger BHC mig. Så ryger værdien for hypen de gange, hvor man faktisk har brug for dem. Der er vinkelfyr. Så det var anden øvelse, kan man sige. Jeg hopper lige herud, der lyder en lille smule bedre herude. Incline dumbbell press.
i 15 graders incline. Det jeg normalt plejer at gøre, det er at køre 6-8 reps. Det er sådan, jeg har det. Bedst med øvelsen, men jeg tænkte, jeg vil prøve noget nyt. Normalt har jeg også noget 2 minutters pause mellem sæt, men jeg tænkte, jeg vil prøve noget nyt. Så jeg startede på 32, gik efter så mange reps, jeg kunne. Måske lige havde en enkelt rep tilbage i tanken. Gik til 30, 28, 26, 24 og sidst så 22 med max 60 sekunders pause. Nok mere 45 sekunders pause. Jeg fik kun hvad sådan noget, så jeg 11-12 ordentlige reps med 22 der til sidst. Og det samme fik jeg med 32, så jeg holdt mig på cirka samme reps hele vejen ned igennem. Udover 26, som jeg fejlede vanvittigt på, fik 9 eller sådan noget. Så. Men fedt, jeg har et kæmpe pump i brystet lige nu. Jeg tænker også, at jeg ikke skal lave så mange øvelser i dag, så jeg tror bare, jeg går videre til noget. Det er ikke nogen cable flies eller nogle dips eller noget. Og så bare videre til noget skulder og triceps, og så nakke og læg, tror jeg, noget den stil. Så vi har stadig en masse ting, vi skal have gjort, men vi holder tempoet op og intensiteten så høj vi kan i dag. Ja, som sagt, så købte jeg en af dem her nede i automaten og noget. Og det er måske lidt sent for ting at drikke den nu. Jeg vil gerne kunne sove i nat. Ikke fordi jeg skal ned morgen tidligt, som jeg skal have i weekenden, mens jeg arbejder. Jeg vil bare gerne kunne sove. I dag, der lavede jeg en rigtig rookie mistake. For folk, som er ligesom mig, er sådan halvt, helt afhængig af koffein, så er det sådan en rigtig rookie mistake. Ikke at få noget i starten af dagen, hvis det er noget, man er vant til. Det er rigtig dårligt, det der med så får jeg det dårligt af ikke at tage det, jeg er afhængig af. Ligesom alt andet, man kan være afhængig af. Men altid på arbejde. Normalt drikker jeg bare en normal fitnessenergidrik med ca. 100 mg koffein i. Det gjorde jeg ikke i dag af en eller anden grund. Jeg tror, at jeg havde det simpelthen så varmt, så jeg drak en masse vand. Hvilket gjorde mig sådan lidt, det kender jeg godt, når man drukker meget vand. Så det ligger tungt i maven, og jeg har ikke rigtig lyst til at drikke mere. Hvilket endte ud i, at jeg ikke drak den energidrik, og så da jeg kom hjem, jeg skulle til at vaske tøj det hele. Så begyndte jeg stille og roligt at få en hovedpine, og jeg tænkte, fordi jeg kørte ryg i går, måske jeg trukket en lille smule med nakken. Så kunne jeg godt huske, at jeg ikke havde drukket den energidrik, og så, ja. Så det der gjorde, at jeg fjernede min energidrik, det var, at jeg drak min Monster, som jeg er færdig med nu. Og så tog jeg to hovedpinepiller, hvilket absolut ikke er det bedste, man kan gøre. Det lyder helt forfærdeligt. Det er ikke optimalt overhovedet, men jeg kommer op og træner alligevel. Det sidder lidt irriterende nu, det er, at jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal lave. Man kan sige, at nu har jeg kørt lidt bænk, lidt tungt, ikke så super meget. Jeg har kun lavet 5 working sets eller sådan noget. En tung single, en arm wrap og så 3x4, noget accessory. Ikke noget super hårdt eller noget, og så har jeg lavet de der cirka 5 eller 6 set incline. Men igen, ikke lige frem, fordi jeg har kørt høj vægt, som jeg normalt gør. Normalt er jeg oppe og kører 36-38 kilo for de der 6-8 reps. Men fordi jeg ikke er så vant til at køre high reps, så er vægten, jeg bruger, bare det er meget lavere. Og jeg er nede og kører 22 kilo, som er under det, jeg normalt varmer op med, når jeg er oppe og kører 36-38 kilo. Og så har jeg skulle lave det med working sets og sådan lidt. Jeg har lidt som om, jeg ikke fik noget ud af det. Men det ved jeg jo godt, jeg gør, det jeg har ligget den mest optimale rep range i forhold til filosofi. Nogle gange der er man nødt til at prøve noget nyt, hvis det ikke lige er det, man føler for det, man normalt gør. Så er det okay at prøve noget nyt nogle gange. Jeg fik i hvert fald lavet min bænkarbejde, som også er super godt. Jeg tror ikke, jeg laver med bryst nu. Jeg tror, jeg kører videre til noget meget simpelt skulder. Og ellers bare videre til noget triceps. Jeg har det ikke som om for at køre skulder lige nu. Det er egentlig bare at køre noget triceps. Og selvom min skulder er mit weak point. Det kan godt være, at jeg laver nogle lateral raises eller andet. Bare for lige at give dem lidt love. Der måske være nogen, der synes, jeg laver min lateral raise en lille smule specielt. Det ved jeg ikke. Jeg har fået, man kan sige, teknikken fra Alberto Nunez. Han laver normalt sine lateral raises med en plade, så tyngdekraften trækker direkte nedad, hvor en håndvægt er sådan lidt på begge sider, selvfølgelig også nedad. Det giver mening, det er tyngdekraften, men den er sådan meget direkte nedad, ligesom hvis man bruger en kettlebell for eksempel. Men han siger, hans clue er, at man skal fokusere på ikke at komme, nu ved jeg ikke, om I kan se mig, men man skal ikke komme hele vejen ned, for så mister man tension på sine skuldre, på den laterale del af skulderen. Så kom helt ud, virkelig fokusere på, at det kun er skulderen, der holder vægten. Og så kom ned til lige før du begynder at miste tension, og så begynder at komme op igen, og så fokusere på, at det er altså sideskulderen, der skal løfte vægten. Det kan også derfor, han gør det siddende. Han gør det også siddende. Det kan være meget nemt lige at komme til at bruge hoften, eller knæet, eller anklerne, eller den nedre ryg, for at løfte vægten. Man snyder sig selv meget mere, end man tror. Bare det at lige at lave et vink, sådan en halv vink med anklerne, hjælper med at få vægten op. Så sidde ned, og så virkelig fokusere på, ja, det er jo ikke engang akkord. For kort range of motion, for man forholder sig jo bare inden
for den range of motion, hvor der er konstant attention på den muskel, man arbejder, så det giver jo egentlig meget god mening. Men prøv det. Vi kan både bruge kalibers i en skive håndvægte. Det er noget lyst til. Kablet er en lille smule anderledes, da kablet virker en lille smule anderledes end en frivægt. Men ellers synes jeg også, at cable ladder race er en rigtig god ud til. Jeg har lavet en lille ændring i forhold til min træning. Bentræninger, to be precise. Jeg har i starten efter min konkurrencediæt fokuseret rigtig, rigtig meget på dødløft, som gik rigtig godt. Altså jeg steg kilo, både deficit og normalt. Jeg ramte 185, så jeg har øget min one rep til cirka 5 kilo på 2 måneder. Ikke at det er meget, men jeg startede, man kan sige, under hvad min one rep max var. Så det har ændret sig en lille smule nu, samtidig som det, der, hvad hedder det, dødløft kørte rigtig godt, der synes jeg, min squat gik ikke elendigt, men det var sådan under gennemsnittet, vil jeg sige. Men det skiftede nu. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Min dødløft begyndte bare, min form sad lige pludselig bare ikke i skabet. Jeg havde ikke ændret noget overhovedet. Men min lænd begyndte lige pludselig at irritere mig. Den blev meget tight, og det kunne være sådan noget, at jeg kunne ramme 140 for 2, og så var min lænd simpelthen så fatiget, at jeg kunne lave mere. Men nu synes jeg så, at min squat kører rigtig godt. Så nu har jeg fokuseret, eller man kan sige, byttet mit fokus fra dødløft til squat. Jeg, som måske, hvis jeg følger mig Instagram, har jeg set, at jeg har de styrkemål, jeg har. Jeg har allerede ramt 120 bænk, den er altså 130 i år. Og så 200 dødløft og 160 squat. Jeg har ramt 150 squat, så jeg mangler kun 10 kilo. Og før, der var det de 200 kilo dødløft, jeg jagtede, man kan sige, som et fokus. Så nu er mit fokus på 160 squat først, inden jeg begynder at fokusere på dødløft igen. Så det er noget, der består primært mine bentrænger, i hvert fald til forlov, af tung squat og så high rep, hexbar, trap bar, hvad nu vil kalde det, dødløft, cirka 10 reps, 10-12 reps. En dræber, by the way, I skal nok lige få se det senere i en anden video. Og så nogle gange leg extensions, og så det er egentlig det, jeg laver til quads. Det er sådan en muskelgruppe, der er alt for stor i forhold til resten af min fysik, så det er sådan en, jeg ikke laver særlig mange øvelser til. Derimod laver jeg så cirka 4 baglårøvelser. Lige nu fokuserer jeg en lille smule på Nordic Hamstring Holds, tror jeg de hedder. Og ellers er min main fokus, og min main hip hinge øvelse. Altså øvelse, hvor man er i hoften her. Det kunne være Romanian deadlifts, back extensions, eller som jeg gør lave lige nu, good mornings. Så der kører jeg bare, øger en rep, indtil jeg rammer. Jeg starter på 3 sæt af 6, øger en rep, så er det 3 sæt af 7, 3 sæt af 8. Og så når jeg rammer 3-8, så går jeg 2,5 kilo opad, kører 3-6, 3-7, 3-8, og så kører jeg bare derudad. Jeg starter på 40 kilo, og på 52,5 nu for 3-7, kører rigtig godt. Min bagler vokser af det, min form bliver bedre, og det synes jeg bare en rigtig fed øvelse. Så det var en lille update fra min bentræninger. En lille ændring, jeg har lavet. Forhåbentlig rammer jeg de 160 squat for næste 3 måneder. Det skulle jeg meget gerne kunne, da min squat form sidder rigtig godt skabeligt der. Og så må vi se til støtteløft til lidt den tid. Men nu skal vi gerne med noget triceps. Jeg skal kun lave 2 sæt af det her, af et specielt back-to-back, rest pause-agtigt sæt. Og så er der noget bagefter, men det får I lige se. Det er et rigtig godt sæt, som giver vidderligt det bedste på med triceps, jeg nogensinde har fået. Jeg har så også lige fundet ud af, at der ikke er så meget stolt tilbage på kameraet, så jeg du for mig for at være en idiot, ikke op på kameraet. Men jeg kan lige hurtigt forklare sættet. Det er et med et reb i kabel. Det er 15 reps pushdowns direkte ind i 15 reps overhead extensions. Tilbage til 12 pushdown, 12 overhead extensions, 10 pushdown, 10 overhead extensions. Det kører man back to back to back, og så er man død. Jippi! Lav 2 sæt, eller sådan, eller lav et enkelt sæt som et burnout, et eller andet. Det er rigtig, rigtig godt sæt. Men nu tænker jeg, at jeg er nødt til at sige tak fordi I så med. Hvis I som sagt godt kunne lide en video, skriv en kommentar. Giv den en like, det hjælper rigtig meget. Sociale medier i description, og ellers online coach og sådan noget, finder I også ind på min hjemmeside, som også står i description. Mange tak fordi I gad os med. Hej hej. Næste jeg vil snakke med, har jeg ikke på telefon.